Skal du dø, Valdemar? Den virker ikke. Jeg vil hellere have selv til at sige ham. Bare nu græd hele vejen over havet. Jeg kan stoppe med at græde over det. Bare han ikke får den forbi mig. Hvor flabet. Altså den her scene, den skal altså til. Fuck noget lort. Nå, så du får Slytherin, hva'? Ja, Hogwarts er for bøsser. Den filmede. Kunne du ikke høre det der? Til. Nå, så du... Okay, næste gang har jeg. Nå, så du får Slytherin, hva'? Jeg vil bare ved værk. Nå, giv slip på min kosteskaft.